Hej, jeg hedder Lene fra Stoffersyn i Skanderborg, og nu skal jeg vise jer noget rigtig sjovt. Nu er det snart forår og sommer, og så skal vi have nogle fine nederdele på. Og dem kan vi lave på super mange nemme måder, men der skal også være lidt udfordring. Så vi skal lave nogle med striber, og vi skal have nogle striber til at passe. Så der er lidt udfordring, når vi skal klippe, og der er lidt udfordringer, når sømmene skal syes sammen. Og desuden skal vi også lige have en drønsmart elastik på. Er I klar? Jeg har brugt Onions nederdelsmønster, der hedder 30-34. Det er et mønster, der er velegnet til strækstoffer, og der er elastik op i taljen. Men jeg har faktisk valgt et fast viskosestof, og når man er nede på A-vide modellen, så kan det godt fungere, når man sørger for, at der er elastik op i taljen. Og især, når vi klipper det på skrå, fordi så bliver fast stof jo elastisk. Så de modeller her kan altså også gå med faste stoffer og elastik i taljen. Vi har tegnet mønsterdelen op, og den ser sådan her ud med en almindelig lige trådretning. Så vi skal have fundet ud af at tegne den diagonale trådretning. Så det jeg gør, det er, at jeg folder mønstret sådan, at jeg danner en 45 graders vinkel her igennem. Altså linjen vi har her, den skal gå vinkelret herud, og har man en vinkel, kan man lægge på og se, om det passer. Sådan her, den følger herud langs med. Så markerer jeg det lige her på mønsterpapiret, fordi her kommer vores nye trådretning. Sådan her. Så her har vi vores trådretning til diagonal. Og vi kan lige så godt sætte den på med det samme på tværs. Sådan. Så har vi altså en trådretning, hvor den kommer på skrå. Så nu er vi klar til at skal klippe. Det første stykke er sådan set ikke så svært at klippe. Vi lægger mønstret på her, og skal så have linjerne til at følge vores striber, så vi holder den rigtige trådretning. Og jeg har hele vejen rundt en centimeter søm. På mønstret, der er den lagt til fold. Det skal vi ikke her. Vi vil gerne have sømmen, så vi får det sjove med striberne ned igennem. Så derfor skal der lægges en centimeter til ved midt for. Og så er det jo, vi lige skal tænke, om vi vil have striberne til at lave en pil opad, eller en pil nedad. På nederdelen her, der synes jeg, det giver rigtig meget til ens façon, når vi har striberne på den her led. Så, vi skal lige have denne her drejet. Shup, sådan her, fordi det her er midt for og midt bag, og vi skal have striberne til at køre den her vej. Og placere den, så der er en centimeter hele vejen rundt, og får vores linjer til at passe med en stribe. Sådan der. Så er vi klar til at klippe det første stykke. Man kan selvfølgelig bruge et sømometer og tegne sine centimeter søm op. Det skal siges, når man klipper noget på skrå, så bliver det jo til strækstof. Og det kan faktisk godt være en god idé at lave nederdelen en størrelse større, end man er vant til, fordi det bliver strukket lidt ud, så hofteviden kan blive lidt smallere. Så klip den gerne lige nummeret større, end I plejer, når I klipper den her på skrå. Sådan. Det var den første. Så skal vi have klippet en mere. Og nu bruger jeg simpelthen ikke mit mønster, men nu bruger jeg mit stof. Det stykke stof, jeg bruger, har en ekstra udfordring, fordi der er faktisk nogle af striberne, der ikke er lige langt imellem. Men nu skal vi så lægge stoffet på her, ret mod ret.
Og så skal vi simpelthen få striberne til at matche. Så simpelthen placere, så striberne kommer til at flugte. På den måde får vi mønstret til at passe. Så det er sådan lige et lille puslearbejde her at få det til at falde på plads. Det ser meget fornuftigt ud. Så klipper jeg simpelthen efter min skabelon her, jeg har klippet i stoffet. Og nu skal jeg jo ikke lægge sømmerum til. Her er der jo lagt sømmerum til. Sådan her. Det var proceduren for midt for og midt eller forstykket. Og så er det fuldstændig samme procedure en gang til for at få klippet bagstykket. Og se lige her, hvor flot det kommer til at blive her med striberne. Nå, vi må videre. Så har jeg kantlokket min sømme. Og det her er gjort på en overlock, og det kunne også gøres med en zigzag. En tristing zigzag vil jeg anbefale, hvis det er sådan noget tyndt stof. Og jeg har overlocket sammensyningssømmene midt for og sidesømmen, og så taljen. Jeg venter lige med bunden. Jeg kan bedst lige at køre sådan noget rundt til sidst. Og så skal vi have syet sømmene sammen. Og det her er midt for, så vi får de her striber til at løbe ned i en spids. Så dem skal vi have samlet her. Og jeg vipper sådan lige stoffet en centimeter tilbage. Jeg skal jo sy med en centimeter her. Og når jeg vipper tilbage, så er det, jeg skal have, at de passer her og her. Det er jo nogle vældig afslørende striber, vi har fundet os her. Så på med en wonderclips eller en knappenål. Så samler jeg dem simpelthen hele vejen ned her ved striberne. Spids på spids. Sådan der. Så er vi klar til at sy den første søm sammen. Og jeg har trådet min maskine med almindelig polyestersytråd, og jeg har valgt en almindelig ligeud søm med 2,5 mm stænglængde. Og så er det simpelthen den første søm herned. Og i og med, at det er på skrå, så er det jo faktisk ret elastisk her, så vi skal passe på ikke at trække sømmen ud af fasongen, så vi ligesom fodrer maskinen her, når vi kører. Kigger lige ind og tjekker. Det ser fornuftigt ud. Sådan her hele vejen nedad, midt for sømmen. Så kommer vi til vej til det. Så er det spændende nu, når vi åbner sømmen op, om vi har ramt. Og bum. Og sørme jo, om ikke vi har nogle fine spidser her. Ja. Flot. Jamen altså, det rammer. Fantastisk. Så er der lige tre mere sømme på samme måde. Så altså midt bag og sidesømmene på samme måde. Så fik jeg alle fire sømme syet og presset fra hinanden. Med strygejernet.
Og jeg har kantet forneden her med en overlock, så den er klar til at blive lagt op. Og så har jeg forberedt min elastik, og den elastik, jeg bruger, det er altså sådan en drønsmart elastik med indbygget snor. Og det, man skal gøre, når man kommer hjem med det stykke, man har købt i butikken, så skal man fiske snoren ud, cirka 3 cm henne. Man kan sådan lige bukke den, og så kan man lige så forsigtigt bryde ind igennem denne her fine søm, som dækker snoren. Og så kan vi altså lige møfle snoren ud lige så forsigtigt. Så kommer den her. Sådan her. Så har vi snoren ude, og det samme gør man i den modsatte ende. Det jeg så lige har gjort her, det er, at jeg har kørt med overlockeren op og ned her. Selvfølgelig uden at skære i snoren. Og snoren er altså ekstra lang herinde i, så der er masser af snor at rykke ud af. Så overlock kanterne her på begge sider på elastikken, og så skal vi have elastikken syet sammen. Og snoren skal jo komme ud på retsiden, så jeg lægger den med snorenderne her oven på hinanden og syr den sammen ret mod ret, en lille centimeter. En helt almindelig ligeudsyning. Og for lige at få styr på det sømmerum. Sådan her. Så laver jeg lige en lille stikning på tværs her i begge ender. Så jeg lige får holdt sømmerummet ude. Det er ikke noget, man kan stryge fladt, når det er sådan noget elastik. Lige sådan i begge ender. Sådan der. Så skal vi have markeret 4 punkter på vores elastik. Og den første har vi jo allerede her ved sammensyningen. Så sætter jeg et punkt midt bag, og så folder jeg den igen, så jeg får markeringen for mine sidesømme. Sådan her. Og de samme 4 markeringer har jeg jo i form af sammensyningerne her. Så jeg havde min midt for her. Så jeg lægger det øverste af nederdelen her ind under. Og så skal vi have her, hvor snoren kommer ud. Så skal vi have klippet trådenderne af. Og så lægger jeg elastikken på her, søm på søm. Og vi skal være en centimeter nede. Det er det sømmerum, vi lagde til. Og så kører jeg med en ligeud stikning helt ned i kanten af elastikken. Og så skal vi så lige ind og have fundet ud af, hvor meget vi skal strække elastikken. Så jeg lægger min fjerdedelspunkt på min sidesøm her. Sådan. Og så har jeg altså den her holdning, jeg skal have ind i elastikken. Så jeg tager fat bag ved trykfoden. Og så strammer jeg elastikken ud, så jeg ligesom lægger låg på det, jeg skal have rynket ind. Og så kører jeg med et ensartet stræk i elastikken. Og det er vigtigt at have den hånd bag ved trykfoden, så jeg ligesom har det samme flow igennem, så jeg ikke modarbejder maskinens transportsystem. Og nu har jeg så mit midtbagpunkt, jeg skal finde til min søm heromme. Midt bag. Sådan der. Små steps ad gangen, men hele tiden det samme jævne træk, så ikke vi får en masse rynker på et sted. Så kom vi hele vejen rundt til midt for igen, og har simpelthen fået elastikken sat på, og med den her centimeter sømmerum herinde.
Sådan der. Og så har vi elastikken her på. På denne her måde. En super fin afslutning. Der er lige lidt smartere end bare en ombukket kant. Så skal vi have nederdelen lagt op. Og der vælger jeg at starte ved midt bag. Og den skal simpelthen bare have en smal ombuk, fordi den er på skrå. Og den har A-fasong, så er den sådan lidt rundskåren. Så den får bare lige en centimeters op. Smøg, han har sagt ombuk. Og så jeg kører med trykfodskanten her hele vejen rundt. Kan sådan lige mærke med fingrene, hvor langt sømmen den går op. Det er selvfølgelig tilladt at bruge nåle eller wonderclips. Men på den måde her bliver den lige lagt yderst i kanten her, så vi har fuldstændig styr på sømmen. Så hele vejen rundt. Så, nu er den godt nok tæt på at være færdig. Vi mangler lige den sidste lille detalje. Og det er de her snorender, de skal da dækkes flot af. Så jeg tager lige og samler spidsen her. Jeg tror godt, jeg kan uden tape, ellers så er tape en god ting til at hjælpe med at få det her igennem. Men det går fint. Og så lige et 8-tals knop. Så knuden bliver lidt fyldig. Og så trækker vi den her nedover. Sådan der. Det ser da sejt ud. Det er alle sammen bitte små ting, der er med til at gøre, at det her det ikke ser hjemmesygt ud. Der står godt nok ikke Ralph Lauren eller Tommy Hilfiger. Nej, den her der står der Lene Stof & Sy Skanderborg. Eller din egen autograf, når du nu får syet en. Så. Super fine detaljer med lækker elastik, flot stof og striber, der passer. Det er bare at komme i gang. Du kan godt. God fornøjelse.